På Hadsund Bys fjernvarmeværk arbejder 6 ansatte på at sikre en stabil varmeforsyning til de over 2.000 husstande, som er koblet til fjernvarmeværket. Varmeværket har eksisteret siden 1959. Det er løbende blevet teknologisk opdateret, og vi har valgt de brændsler, som er fornuftige i forhold til at kunne levere til en lav pris og lavest mulig miljøbelastning. I dag fyrer vi med træflis i 2 store kedler, som giver en CO2-neutral forsyning. Vi kører altid med dobbeltanlæg. Hvis flisanlægget skulle koble ud, kan oliekedler starte op. Dette sker normalt kun, når det er ekstremt koldt, så disse oliekedler fungerer i dag udelukkende som reservecentraler. I 2013 lagde vi en rørledning tværs over fjorden, sådan at Hadsund Syd nu også er en del af fjernvarmenettet. I 2014 etablerede vi en 28 meter høj akkumuleringstank, som gør det muligt at gemme det opvarmede vand, til det skal bruges. Dette giver en højere driftssikkerhed, bedre økonomi og besparelser. Vi har netop indviet vores nyeste investering, et solvarmeanlæg. Med et panelareal på over 20.000 kvadratmeter vil vi kunne producere omkring 14% af vores totale energiproduktion, og vi reducerer forbruget af flis med ca. 3.500 tons om året. En stor del af vores hverdag er kontakten med forbrugerne. Som forbruger kan du selv gøre meget for at holde din varmeudgift nede. Jo koldere returvandet fra din bolig er, jo billigere bliver det at varme boligen op. Det kan du blandt andet sikre ved at bruge alle husstandens radiatorer og sætte dem på en ensartet temperatur. Dette kan du læse meget mere om på vores hjemmeside, hvor du som forbruger har et login, og hvor du også kan aflæse dit forbrug. På Hadsund Bys fjernvarmeværk vil vi gerne hjælpe Danmark med at leve op til sine fremtidige mål, om at nedbringe CO2-udledningen markant, så også fremtidige generationer kan leve i et godt og stabilt klima. Hadsund Bys fjernvarmeværk. Vejen frem er stabil forsyning fra grøn energi.